er virkelig på potten. Og det er landskamp. Kom mest ned til fodbold. Fischer, det siger meget. Gør det. Ringer. Vi har været alle husene igennem. Ingen har tilsyneladende set noget usædvanligt. De fleste var optaget af landskampen på tv. Hvad hedder du? Hvad fanden har du gået i skole? Kraftedme nok selv bestemmer. Hej. Ja, hvad nu? Det var bare... Skal jeg vise dig vores fede lokaler? 2 timer for de her computer op at køre. Hvor langt er vi? Det er en joke, det der, ikke? Han hedder Torben her. Han fortalte aldrig om sin familie. Han ikke engang var skilt ligesom Torben. Han sagde hver gang, han kom til en ny by. Fremmed by. Fremmed fisk. Ja, Fischer, jeg vil have dig og 4-5 mand af de lokale ud af København. Det mener du ikke, det der. Selvfølgelig. Dengang var hun KA, og nu er hun snart kriminalkommissær. Hold kæft, det går hurtigt, hva'? Stop. Ja. Torbens datter. Jeg er fristende, hvis ikke jeg havde været så pissetræt. Hvordan går det her? Bruno? Hvordan tog hun det? Spildte tiden. Og ham Henning er. Han er sin skudfar. Hun fortalte han hvad? Man, der sker ikke en skid. Har du et forslag? Ja. Nå, jeg skal kraftedeme ikke sove nu. Godnat. Jeg har vel lov til at... Ja. Okay. Godnat. At gerningsmanden er gået efter Henning. Så gør jeg. Og hvorfor kan det ikke det? Og Henning sagtens skal have fået besøg. Hvem af de lokale genier har skrevet den rapport uden at sige? Rolig nu. Ikke flere drab. Okay. Ja, det kan godt være, at du ikke kender Torben, og det kan også godt være, at du er kold i røven, men det er vi andre faktisk ikke. Han skal vold! Tak skal du have. Må jeg forstyrre dig et øjeblik? Jeg læste om det i avisen. At min mor var ikke helt nem. Hvad med ham? Altså, jeg har ikke set ham i flere år, men... Du har ikke set ham i flere år. Jeg ikke er stødt på hinanden tilfældigt. Dennis, hvad laver du? Nej, jeg... Gør det? Måske. Teoretisk. Hævn. Ja. Det ene tidspunkt, hvor han ikke var hjemme. Jeg er i gang. Klarer man ikke at lægge dem på... Ja. Nå, ikke noget drabsvåben i det. Hej, Ulf. Jeg troede kraftigt, at der var indbrud. Dennis, du har lige mistet din mor. Du var 15, da du skrev det. Og der er også et her. At min mor var en... Det var derfor, hun tog de billeder. Da jeg kom tilbage. Hun er god. En container. Så render og bruge en uge, mand. Vi skulle have haft en halv dag mere. Jeg skal sgu ikke tilbage til Hirsel. Hvem? Ja, hvem tror du? Hvornår var du fik noget sidste gang? Så er det efter 1980. Dræbte, pårørende, alt. Med Kim bor jeg hen. Det er der, han bor. Skudt, fordi de vidste, at du ikke var i byen. Hvor fanden skulle jeg vide? Okay. Kim, hvad lavede du i Aarhus? Trøster du hende en gang med dem? Forresten, jeg så vores nye chauffør. Men nej, det vil hun ikke høre tale om. Men som chefer, du. Du er en gammel mand, Lå. Det er ikke faldt ind, at de har rottet sig sammen, vel? Først får vi en kvindelig rigspolitichef hen over hovederne på os alle sammen. Kæreste. Den gamle gris, hva'? Hun ikke slader til sønnen. Først bagefter, og så trykker han 112. Okay. Drabstidspunktet. Okay. Hun vil gerne have Det er godt. Jeg tjekker det med det samme. Skal vi se det? Og bagefter tager du ud. Vi skulle have spist, fordi du som sædvanligt var, fordi vi havde drukket. Du er sikker på, at det ikke var længere? Ja. Det var faldet i søvn. Hun var ikke. Hun sad bare og hældte også min skyld. Nej. Jamen var han ikke se? Ja, og så Per Jeppe op og slås, ikke? Og så... Jeg skal lige spørge dig engang, Port. Det er noget, du kender til? Undskyld. Hold kæft. Ja, jeg er enig. Og makkeren, det er Jeppe. Jeg tror sgu ikke engang, hun kan huske, hvor hun selv bor, du.
2 dage, 3 dage, Mark. Vi snakker. Og jeg ringer bare tilbage og siger. Lidt billigt fad måske. Okay. Ja. Nu slagter det hende.